Hvad er forskellen på undervisningstid og elevtid? Elevtid, det er noget med vores aflevering at gøre. Undervisningstid, det er den undervisning, vi har her. Kunne du gå lidt mere i dybden med elevtid? Elevtid, det er, når vi har en bestemt antal timer, vi har til at lave vores afleveringer på. Hvis vi overskrider den elevtid, men hvis vi har for mange afleveringer, så skal vi sige det til vores klasselærer, og så bliver det så bliver vores afleveringer som skole. Hvad er forskellen på at gå på gymnasiet og i folkeskolen, altså med lektier og fester, og hvor længe man går i skole? Skoletiden er langt længere. Vi får fri klokken 4 hver dag, og vi får rigtig mange lektier for, og langt flere afleveringer. Festerne, det holder skolen, ligesom det gør man på folkeskolen. Det er også meget. Men har du tid til fester? Altså i fritid? Det kommer an, men jeg laver tid til festerne. Der er jo mange, der prioriterer, så jeg vælger at prioritere festerne, og så få lavet afleveringer på et andet tidspunkt. Hvorfor tror du, fravær betyder så meget for elever i gymnasiet? Ja, det gør det i hvert fald. Hvis man har for meget fravær, kan man være smidt ud af gymnasiet. Og det er noget, man skal passe rigtig meget på, fordi at man må kun have et bestemt antal fraværsprocent, før at ligesom begynder, at man skal til samtale. Du er lige startet, ikke? Hvilke overvejelser skal man gøre sig, inden man vælger at gå på gymnasiet? Jeg valgte efter, hvordan det var at være her, altså atmosfære. Og jeg kunne rigtig godt lide at være på Ørsted, der er rigtig flot, og der er lækkert at være her, og jeg kan rigtig godt lide alt det med computer og sådan. Men man skal også overveje, om man er gymnasietype, om det er for hårdt for en selv og sådan. Og hvilken linje har du så taget? Jeg har valgt journalistik, og det har jeg simpelthen valgt, fordi at der er medie på, og det er det, vi sidder og laver nu, og det er rigtig, rigtig spændende, og medie, det er noget, de fokuserer rigtig meget på her i Ørsted. Ja. Tak, det var... Tusind tak. Stop med det. Det kan jeg ikke. Okay, stop. Du stopper den ikke. Vi skal bare spørge, hvad synes du om skolens byggeri? Byggeri? Ja, hvordan er det bygget? Det er fint nok. Det er meget åbent om sommeren. Det er ret fedt, fordi at lyset det skærer ind. Hvis du har det godt herinde. Måske om vinteren, så er det ikke særlig sjovt. Der føler du dig meget ind, så er det meget godt. Hvordan har du det på skolen? Altså, er det fedt at gå her? Ja, det er fedt at gå her. Det er meget åbent, og hvis du kan åbne miljø, så er det en fed skole at gå på. Og arbejde i grupper, det er også noget, der er rigtig godt her. Altså det der gruppemiljø og sådan noget? Ja, præcis. Hvordan er det sådan med A, B og C fag og sådan noget? For jer? Altså fagene? Ja, for jer. Altså, hvordan er det hårdt, eller? Altså det er bare, mange har fokus på, at en C-fag i første år, for eksempel første gang, der er meget C-fagene. Det er dem, man har fokus på, for det er dem, du afslutter det år. Og så ja, næste år, så er det B-fagene og så A-fagene. A-fagene, de så på lidt højere niveau fra starten af, end C-fagene er. Har vi flere, eller? Er det bare, okay, det var bare det. Tak. Jeg ved, der var noget. Den er allerede i gang. Gå lidt tilbage. Okay. Ja. Hvad er forskellen på A, B, C og A, B og C-fag? Forskellen på A, B og C-fag? Ja, officielt eller uofficielt? Nej, det er jo bare, hvor meget det tæller, og ja, og hvor mange år du har det. For eksempel C-fag har du kun i 1 år, de tæller mindre end for eksempel A-fag, som du har i 3 år. Hvor meget tæller A-fag for? Halvanden jo. 2. Nå ja, 2. Og karakteren, men B, det er så halvanden. Ja, det er så halvanden, og C, det er 1. Er det godt, at der er så mange forskellige studieretninger? Ja, Så det er det helt sikkert. Så kan du vælge, hvad der er, du godt vil. Hvis du er bedst til matematik, så vil du selvfølgelig matematisk. Hvis du er bedst til samfundsvidenskab, eller sådan noget, så til vælge på. Jeg synes jo om den måde, skolen er bygget på. Det er lort. Det ser flot ud, men det er sgu ikke særlig praktisk. Ja, det ser jeg. Altså, der har de sgu lavet nogle store fejl, må sige. Altså, for det første, den her ventilationen er rigtig dårlig. Om sommeren har du det fucking varmt. Det er ikke dør. Trapperne er fucking irriterende. Ja, og mere. Ja, video.
Fortæl noget om, Fortæl noget om skolens opbygning. hvordan du stillede op. Det er lort. Der er ikke så meget andet. Og strømstik og sådan noget. Altså, fordi at det er meget åbent, så er det På sådan gulvet der. har de lagt strømstik. Den der strømstik, nogen forklarer mig om, hvad det laver der. Det er rigtig dårligt. Vil I anbefale Ørsted? Ja, ja. I forhold til socialliv og i forhold til alt andet, hvis du lige kan se bort fra, at vi bliver sådan overgået 24/7, så ja. Så har vi det fedt til fester. Men hvis du godt kunne skifte, altså gå tilbage og så skifte, hvilken... Ja. Så skulle du komme op på grund af bedre karakter og gå på ting. Der er lidt hårdere stramme regler her i forhold til andre gymnasier. Det er mere, man kan Skal man sige, uddannelsesmæssigt. Altså hvis du ser på det sådan rent uddannelsesmæssigt, så er Ørsted sådan mere seriøst i det. Du får meget mere lagt pres på dig i forhold til afleveringer, fravær og lektier. Men hvorfor valgte du så Ørsted? Det er ikke fordi, at nu kommer jeg ud fra Vestermag, og alle dem, jeg plejer at gå sammen med, valgte Tårnby, så skulle jeg et andet sted. Det er derfor. Det var bare det. Er det bare det? I vil ikke snakke med os mere? Hvad hedder jeg så der ved klasse? Hvad skal vi huske at skrive ned? Nu går hun helt af mig. Skal du også have nummer og telefon? Nej, vi skal have det ned på. Det er fint nok, altså. Vi skal have det ned på. Hej, Mutti. Hej. Klar, larm. Hej, larm. Hej, Nu er I hvad? Tredje... Du ved godt, du går til 3C. 3C. Alle sammen? Ja. Hvad er jeres navn? Mutti. Anders. Ziggy. Og fyren der rundt og flexer derude. Tak. Tak. Video. Ser I bare? Er du begyndt med at filme? Ja. Er det godt?